Emil skal drikke det. Jeg gør det altså gerne for en 50. Hvordan du gør det? Det kan være fedt nok at prøve. Det er ikke kogt, det er ikke med... Hvad fanden var det, han proppede i? Syre? Base? Han bare ved med at knække mig lige. Base, det giver det farve. Du kan drikke det. Har du tænkt dig at drikke det? Hvad får jeg for det? 20 kroner. Mads, det skal nok godt lige køle lidt af først. Okay, du får en 50'er. Fuck sådan noget varm mælk her. Fandme dejligt. Lov til at Jeg gør bedre. Nej. Det der må du ikke drikke. Ikke når der kommer base. Ja, det er ikke simpelthen godt. Ja, det er så godt. Kunne jeg så grineren. Har du tørt, ikke? Er du bange? Du holder øje, så tager jeg det. Ja, så find noget på det. Og hvad? Så springer det bare, så dør vi og sådan noget. Det gør vi. Ja, selvfølgelig. Fuck, det vi putter skaller i. Hvad er det der, mand? Hvad står der? Hvad vi med det? Sig med for helvede. Nu bliver det blot. Jeg synes. Eller Emil. Mere er det for helvede. Nu ligner det bare Michael Scooter. Nej. Okay, Emil. Ikke noget? Du må ikke stå på gassen, Peter. Nu bliver det blot igen. Det ligner lidt min hjemme. Hvad sker der på scooter der? Det er ulækkert. Det er sgu da fedt. Ikke noget? Det er bare ægget, der er blevet lille af at blive kogt så meget. Det er svært, du henter. Øj, for se. Må vi godt prøve svovlpulver i? Svovlpulver. Må vi prøve helt lige? Jo, der gør det boblerkræfter, men det er sådan noget... Det er sød. Hvor er det klart? Det er sådan noget... Så jeg sidder ikke sådan noget. Det er kun mig, der spiller. Okay. Ej, hvor er det klamt, mand. Det er det sgu da ikke. Det er ikke en hotbane til skabet. Vi kan tage noget svovlpulver. Åbn det skab der. Lige der. Det dufter ikke engang. Eller silikone. Det er ikke engang. Nej, det lugter ikke af noget. Nej, det er det værste. Det er noget lige. Det vil da børnesikre din pik. Så kommer der noget baby. Er det gult? Hvad er det? Hvad er det? Hvor er det skidt? Hvad er det? Hurtigt. Ej, for satan. Til sidst så laver vi sådan en, hvor vi bare er sådan... det bliver helt klart. Ej, hvor er det klamt. Nej, ja. Du skal ikke være meget millimeter hele vejen. Hvorfor bliver det ikke vådt? Det bliver ikke vådt. Hvorfor ikke? Det er ved med at røre rundt. Fuck, hvor er det ulækkert, det her. Det er bogstaveligt talt mega ulækkert. Hvorfor det skælder det? Nej. Sluk fast. Sluk. Så gør vi. Hvad skal gøre? Og så... Tror jeg ikke, ægget kunne tåle det? Jo, tror jeg lige. Prøv at se de stykker, der de har hævet sig. Jeg tror sgu lige, at rykker det. Du, det kan være noget deroppe. Ja, du ved godt, hvem der hældte det der klamme. Prøv at se, æggen ligger bare rundt. Mads, det vil sgu da koge over lige med din fede lige over.